Hej, skatter. Hvad skal du ikke til mig? Hej, hej, Vilas. Jeg skal komme først op, og jeg skal have det hele, og I to skal fange mig. Du kan ikke komme her. Du skal ikke følge mig. Skal du op? Vilas? Vilas, hvor stor er Vilas? Hvad leger I? Så stor er Vilas. Nej, I kan ikke komme med. Vilas? Hvor stor er Vilas? Så stor! Må vi ikke gå ind på de grønne? Nej. Det kan man ikke. Nej, der er sygt kraft. Der er noget, der er inde på den grønne. Ja, kom ned. Så har vi også lige en kravle. Kan man ikke? Hej. Prøv lige at mærke ham. Er han ikke voldsomt varm? 2 sekunder. Det er også ved at stoppe. Jeg gav ham fra en mil, han får siger til. Vilas? Vilas? Allan, når du sådan er færdig, eller kan du ikke? Kan du holde ham, så går jeg lige ud og den her sofa. Jeg må sætte ham ned sammen. Vilas? Må jeg låne ham? Kan du vinke? Hej, hej. Hej, hej.